Sådan her ser Aalborg ud i 1973 under de bilfrie søndage. Og sådan ser det ud på landet. Altså jeg vil sige, med baggrund i energikriserne og med baggrund i de bilfrie søndage, der var jeg klar over, at vi skulle forsøge at klare os selv. Der er jo altid ikke kamp, men der er jo noget dialog om, hvem var det, der havde succeskasketten på. Og der skriver vi jo så historierne, og så længe de ikke bliver imødegået, så er der jo nok noget om, at der skete meget her i Thy. Jamen Lars har jo i al sin tid haft den her meget, meget fine dagsorden med, at vi skulle ikke være afhængige af energi udefra. Det har jo haft en rigtig stor betydning. Det har været utroligt vigtigt både for fjernvarmen, men også for byens borgere, at der var en billig varmeforsyning i Thisted by. Det er ligesom at få en helt ny liv. Altså, ikke fordi, vi levede jo også før, dengang vi havde oliefyr, det er slet ikke det. Da Thisted Varmeforsyning bliver oprettet i 1961, er olien den billige og nemme energikilde. Folk varmer deres hjem op med enten olie eller kul. Oliekrisen i 1973 skaber en helt ny dagsorden og indvarsler det, vi i dag kender som klimakrisen. Fra nu af gælder det om at bruge så lidt olie som muligt. Jeg synes ikke sådan set, der var ulemper med det. Ikke andet, at det var jo nogle andre priser, vi kunne risikere, eller vi havde andre priser på det, end vi ellers kunne producere for. Men vi var jo nødt til at have det, for de energikilder, vi havde at trække på, var jo ikke store nok til at kunne dække Thisted ved en rigtig vinter. Så derfor var det nemt lige at kunne starte noget naturgas op. Første alternativ er naturgassen, der er billigere end olien. Selvom gassen er nem, er den dog ikke uden knaster. I Thy opretter man flere såkaldte barmarksværker, der er små decentrale kraftvarmeværker. De skal bruges til at fremme afsætningen af naturgas fra Østersøen. I 1984 laver Thisted Kommune også et nyt oplæg til en varmeplan. Her spiller naturgassen en hovedrolle. Der var en del udfordringer sidst i 80'erne, dengang man begyndte at forhandle om at få Thisted Kommune med i en gasaftale sammen med de andre kommuner i området her. Men det var en meget svær øvelse, fordi lige så snart man bevæger sig ind i nogle varmeforsyningsselskaber i de mindre byer, så er det jo ligesom om, at det er vores, og det er her, vi er dem, der bestemmer, og det er os, der er kongerne i nærområdet. Så det der med at komme sådan udefra og prøve på at presse noget ned over nogen, det er ikke en måde, man skal gøre på i Thy. Da Thisted Kommune i 1986 underskriver Hanstholm-aftalen for at sikre gas til Thys virksomheder, er det de private hjem, der ender med at blive kunderne. En del af disse hjem får pligt til at tilslutte sig fjernvarmen. For leverandørerne af gas vil kun lægge en ledning, hvis der er garanteret kunder. Det er jo den der traditionelle diskussion af, om det offentlige kan tvinge folk til at gøre noget bestemt med deres pengepunkt. Men min holdning dengang og stadigvæk er, at når man tilbyder et kollektivt varmesystem, så er det ud fra en eller anden betragtning om, at det både er miljømæssigt og økonomisk det rigtige på lang sigt. Men det er klart, at hvis du sidder med et oliefyr i et nyere hus, og får at vide, at nu skal du på fjernvarme i løbet af 9 år, så kigger man også i tegnebogen og siger, det var der noget af en udgift, jeg skulle have med her. Jamen, det var jo ikke noget, jeg var særlig begejstret for, fordi jeg synes jo, at naturgas når for en linje fra Esbjerg og tværs over landet til Fyn. Nord for det, der kunne vi klare os med de lokale ressourcer, men det var et mål politisk, at man skulle bruge alt det her naturgas. Lars Toft Hansen, der i 1984 er blevet valgt som formand, ønsker altså ikke at bruge gas. Så i varmeplanen bliver det skrevet ind, at der skal findes alternativer til de fossile brændsler. I 1981 havde DONG gennemført prøveboringer i Thisted for at bygge et geotermisk anlæg. Varmeforsyningen overtager anlægget, og Lars Toft Hansen, der er ekspert på området, udvikler det og sikrer i første omgang, at det kan erstatte 20% af olieforbruget. Jamen, jeg synes jo, det var spændende, fordi det er jo populært sagt bare noget lunken vand, man hiver op af jorden, og så via en varmepumpe får det ud på fjernvarmen. Det er næsten over hele Danmark,
og det var jo noget, man kunne udnytte andre steder også. Lars har altid interesseret sig meget for energi, lidt væk fra alt det traditionelle. Og der havde han nok set en mulighed, hvis vi skulle videre i det der. Alle kiggede måbende på, hvad vi har lavet her i Thy. Man har taget til Thy for at lære, hvordan vi kunne tage varmen ud af undergrunden. Og det er fjernvarmekonceptet, Lars er stærk på, hvor man flytter det geotermiske varme over på fjernvarmen. Det samme det sker nede i Aarhus nu. Man har svært ved at fortælle om, at vi kan bare tage til Thy. Der fungerer det jo op. Det var 40 år efter, at vi kom i gang herop, at man så begynder sådan rigtig at udnytte det i Danmark. Men selvom folk rejser langvejs fra for at høre om geotermien, kan det ikke stå alene som alternativ til gassen og olien. Siden 1976 har den kommunalt ejede forbrændingsanstalt Thyra leveret varme til Thisteds varmeforsyning. Forbrændingsanstalten har dog skabt en stor lokal debat om dioxinforurening og manglende affaldsgenbrug. Og det, som vi måske var, ikke måske lidt bekymret, men i hvert fald sådan måske lidt småforarvet over, det var, at nu skulle vi have alt det lort i hovedet, som de brændte derinde i Thisted for at få billig fjernvarme. Det var vi jo noget skeptiske overfor, fordi affald er jo en ressource. Og vi laver faktisk allerede i slutningen af 80'erne, der laver vi en plakat, hvor vi siger, at vi er nødt til at nyttiggøre de råstoffer, der på et eller andet tidspunkt er lavet. Og i det øjeblik, at man brænder det af, så er det jo klart, at så får du 2 produkter. Du får varme, og du får elektricitet. Men det affald, man så brænder af, det er jo så brændt af, og kan ikke nyttiggøres igen. Og det var vi skeptisk overfor her på stedet. Thyra stod med et problem. De kunne ikke køre videre med det her på grund af røgrensning, som ikke efterlevede de Miljøstyrelsens krav til røgrensning fra forbrændingsanlæg. Og derfor skulle de til at gøre en hel masse investeringer. Og derfor fandt man sammen 3 selskaber, som også havde nogle interesser. Og Thisted Varmeforsyning havde også en interesse, for de skulle have så meget varme som overhovedet muligt ud af det her affald, der nu var heroppe. Jamen, ideen det er jo, at der skal ikke være noget affald. Men det kan man jo så sige, at selv hvis man har haft genbrug på et eller andet tidspunkt, så kan man ikke genbruge det mere. Så er det restaffald. Og så er der også noget tilbage, som sorteringsmæssigt skal brændes, rent udsagt. Det kommunale affald er altså nu blevet til miljørigtig el og varme, og fjernvarmen bliver fortsat lagt til glæde for nye kunder. Vi var oppe at fyre for noget, der ligner 26.000 førhen, som så er faldet til 12 nu. Plus, og det er næsten det mest overraskende, det er, at vores strømforbrug er faktisk faldet med omkring 70%. Jeg er ikke religiøs, men jeg er fandme godt nok glad for fjernvarme. Han kan ikke køre forbi op ved fjernvarmen uden at komme med sådan en her. Ja. Thisted Fjernvarme har altså formået at lave billig og miljørigtig varme. Alt det, der oprindeligt var Lars Hoff Hansens vision. They didn't get any big largesse. They didn't get subsidized by any governments. They did it on their own. And they thought it out, and they planned it, and they used their own knowledge and expertise, and they created a community that's off-grid. It doesn't have to rely on Russian gas, doesn't have to rely on Middle East oil. It's all local. Hele den måde at få geotermien ind i fjernvarmen, få udfaset forbruget af naturgassen, som er bragt ned på et meget, meget lavt niveau, har været med til at gøre, at vi ligger på et meget, meget fint niveau, når vi snakker klimastrategi og udvikling. Og stadigvæk med mulighed for at have, skal vi sige, affaldsforbrænding som et delelement i hele området. Samtidig har de jo for en del år siden bygget halmfyringsanlægget, og samtidig begyndte man jo også lige så småt at udbygge forsyningen og ledningsføringen fra kraft-varmeværket ud til Sendels, til Østerild, til Hillerslev, til Nors, til Vestervandet, Klitmøller. Arbejder i øjeblikket på muligheden omkring Sjøring, så der er virkelig sket en meget, meget flot udbygning og udvikling fra Thisted by og ud i vores nærområder. Heldigvis har de lokale ressourcer, vi har trukket på, jo egentlig haft medført og haft den virkning,
at vi har en meget, meget lav CO2-belastning. Det har jo været en utrolig stor og vellykket udvikling, der er sket. Og det, der så sker nu, det er jo, at man taler meget om Power to X. Vi har i nogle år kigget på, om det var muligt at lave sådan en CO2-fangstanlæg på vores affaldsforbrændingsanlæg, og så egentlig blive CO2-negativ. Og kunne vi lykkes med det, jamen så ville det jo være rigtig, rigtig godt i forhold til den belastning, vi er i øjeblikket, men også for fremtidige generationer vil vi jo være med til at gøre, at kloden bliver mere beboelig.